du klar? Jeg er i gang. Ej, det går ikke så godt med de tændstikker. Vi tager en masse dobbelt tændstik. Det gik bedre med en transportabel over. Ja, transportabel om. Det er den her også transportabel. Kom så! Nej, det går ud igen. Okay, jeg holder den. Det går så godt. Det går ikke særlig godt. Vi skal have flere ildtønder. Jo, har det også noget med nu? Der er ikke lavet ildtønder. Vi lavede ikke bare en lille ildtønder. Vi lavede ligesom hul i toppen. Det var ligesom det der var. Og afsend armer i vejen. Bare vi har fået den stykke tilbage. Nu kan vi nå til. Au. Hey Lasse, nu kan vi jo ikke godt nå at få pepperoni i det. Wow. Prøv at se, hvor jeg har lagt pepperoni i. Altså ikke. Så den er smeltet. Den skubber. Shit. Wow, det her det ser rigtig vildt ud. Det ser ikke så vildt ud på kameraet, men hvis vi kan bare se, hvordan den smelter. Det ser rigtig vildt ud. Så nu putter I pepperoni og navn på. Okay, vi vender tilbage lidt senere, hvor der er gået lidt længere tid. Okay, den ryger. Vi har lavet en røgbombe, kan vi så lige så godt fortælle. Ej, den ryger ikke så meget. Ej, nu ryger den ikke så meget mere. Men shit, den er lille. Det er en 2 liters flaske. Det her er en 2 liter flaske, som er skrumpet ind. Prøv at se på, i forhold til min hånd, jeg tager den lige ved siden af, så er den altså meget lille. Der er så det! Og nu, Vi fik bare lige nogle tilskuere. og vi prøver igen, men der sker ikke noget. Nu har vi enten fået lidt fuld farmad, så nu håber vi på, at ilden ikke går ud. Og som I kan se, det ryger rigtig meget. Og jeg kan fortælle, at det stinker, og der er skrumper i flasken og damper, og jeg ved ikke hvad. Og jeg tror altså, der kommer noget. Det var da sådan en måde at sparke til den. Jeg tror ikke, det er så plantet mere. Okay. Jeg tror, jeg prøver at lave et bål. Ja, kom, vi skal have Plan B. Nu er vi nået til plan B. Hvor vi simpelthen bare laver et bål. Og jeg kan så fortælle, at det der er inde i det staniol, som der også er, det er pepperoni. Så vi har tænkt os at lave pepperoni-halløjse. Det brænder meget. Wow, hvor det brænder. Og ryger. Ej, jeg stinker. Men hvorfor holder du den med en stakkel? For at have noget at holde med. Hvor kan du holde? Så er det bare lidt sort. Vi godt kommer tilbage, når vi er nået lidt længere. Det her er så portion 2. Det var første portion allerede er gået ud og brændt ned til bunden. Så den tror jeg faktisk ikke er til. Lige meget.
Det tænder lidt. Sådan, nu er der fuld i farmer. Skynd dig, Natalie. Se, hvor skal du gøre det? Så, shit, mand. Det her, det er et kæmpe bål. Wow. Shit. Det her, det er skørt. Det er sindssygt, mand. Det er bare gjort det her med morgen. Shit. Ej, jeg tror, jeg skulle lægge den derinde. Ej, nu lad der. Men jeg tror, nu kan du godt bare lægge den. Så har du sikkert også briller på, August, eller 3D-briller, jeg ved ikke lige. Og hvad? Nå, vi vender tilbage til det færdige resultat lidt senere. Ja. Okay, er I klar til at flytte de 5 stjernede kokke? Ej. Og selvfølgelig har vi 3D-briller på. For ikke at skyld. Og bålet i gang. Det er 3. portion, fordi jeg den første gik ud. Vi nåede ikke at se det. Færdig resultat. Vi har lidt på tatoveringer. Tatoveringer for livet. Der er masser af fedt i. Det er kopper. Nå, nu er portionen færdig. Nu skal vi se det endelige resultat. Jeg skal lige køle først. Vi tager en afkøler i sneen. Jeg tror, det er bedre end derovre. Herovre. Der er 20 år. Så skal lige tømme. Nu har vi... Sådan. Kan du åbne dem? Den er altså ikke varm, August. Jeg har sagt, at jeg med hænderne, det skal se sådan ud. Jeg brændte på den op faktisk før. Det var ikke så meget. Det har været inde i. Nu smager jeg på det færdige resultat. Hvor meget smager? Nej, det smager lidt af skin. Efter det er liv på jorden, men det er lige meget. Det er blød. Hvad? Ja, det er fedt ud. Det var alt for... Men vi har så også lavet vores transportable om, men den har vi ikke på video. Nej, det var alt for os. Hej hej.